Jeg fik en kommentar fra, fra Henrik, Kreativ Magi, og hvad hedder han? Han har også en anden kanal, der hedder Henriks Alt Det Andet, tror jeg, med Henrik, eller sådan noget. Men han skrev og spurgte, om jeg kom til Fantasy Festival, og det måtte jeg jo nok erkende, at det gør jeg ikke, tror jeg. Det var sådan min første tanke, men så kom jeg sgu alligevel til at tænke, det lyder sgu da egentlig okay, og så ville det jo være en fantastisk god undskyldning for at komme ned og besøge Moller. Han bor jo hernede i omegnen af Esbjerg. Så alt det her var jo rigtig gode tanker, indtil jeg lige det gik op for mig, hvor langt det er fra Aarhus til Esbjerg. Men nu er vi her. Vi er lige drejet fra motorvejen ved Esbjerg. Klokken er 3. Det er fredag. Og der skulle vist være noget af det her eventyrsfestivalværk i selve Esbjerg. Jeg er ikke rigtig klog på, hvad det er, og hvad det handler om, og hvad det kan, og sådan nogle ting. Og jeg tror vist nok også, det starter sådan rigtigt i morgen. Det kunne være, at jeg i øvrigt lige skulle få ryddet lidt op. Simpelthen en kæmpe gris til bare at smide alle mine ting på passagersædet. Så der er både opladning af ting og sager, og ja, det er typisk. Mon ikke vi lige kan lave lidt plads til ham Moller på et eller andet tidspunkt. Jeg kan ikke se det her, far. Hvad kan man ikke se? Man kan ikke se broen. Hvad for en bro? Jamen det er en shoppingcenter, men den hedder broen. Fordi det er en bro, så du kan komme over. Jeg er nødt til at sige, at der hvor jeg kom fra, der var broen, det var der hvor man gik i byen. Det var sådan en båd. Hold kæft, der er langt ned her. Ja, det er faktisk lidt ulækkert. Er du også højt skræk? Ja, meget. Det er jeg også. Men du ser musikhuset. Det er fedt nok. Hvad hedder det? Ja, jeg behøver jo ikke fortælle for meget om, at nu har vi hentet Moller, for han er jo lige der. Ja. Og nu skal vi ned og se på alt det fine. Men vi har lige snakket om noget, lige off camera, som jeg godt lige egentlig vil spørge dig om. Fordi når du er i sådan et p-hus her, ja. Moller han fortæller, du parkerer nederst. Ja, så langt ned jeg kan. Jeg parkerer altid så langt op jeg kan, for prøv at se her, hvor lidt mennesker der er. Der er aldrig nogen, og der er altid god udsigt. Det er rigtigt. Så hvad med dig derinde, ikke også? Hvor holder du i et p-hus? Det er sådan noget YouTube, noget man laver. Det er en god idé for folk. Så skriver man ned i kommentaren. Og like og subscribe, og ikke også? Det er så smart. MC Morten Kruner. Det er dig, der er Morten. Ej. Det er bare træls. Hvad? Ja, det står der. Jeg tror, det er rigtigt nok. Jamen, vi kan da ikke gå helt der ned. Men det er nok nærmere, vi nok ikke kan gå helt op igen. Ja, så må det blive. Det er dagens motion, Morten. Ja, kan ikke lige. Ej, den er også ude af drift her. Ja, men det er også. Kan jeg vide, om den er hernede? Prøv lige at gå ned og kigge. Ej, her virker den heller ikke. Ej. For helvede, altså. Døren på tredje sal. Her, i her. Døren på tredje sal er. Ikke mere. Nå. Bob står der herovre. Bob? Bob. Ja, det kan jeg godt se. Jeg ved, hvor fanden han kommer fra. Det er lige før, det bliver en hel vlog af os, der prøver at komme ned af. Ja, ned af trapperne. Følg med i næste afsnit, hvor vi går op ad trapperne. Hvis denne her video får 100 likes, så går vi op igen. så går vi op ad trapperne igen. Ej, det er lang tid siden, jeg har prøvet at have sådan gå med sådan et rigtig stort vlogging-kamera. Ja. Så må vi se, hvad det kan. Det er faktisk generelt lang tid siden, jeg har lavet en vlog sammen med nogen andre. Ja, rigtigt. Ej, ja, Cindy har været med jo. Jo, ja, det var da I var til Pokémon Festival. Pokémon. Og jeg har faktisk lige redigeret en video en dag, hvor vi er på markedet. Se, så er den lige her, den der sjove maskine. Nå, så skal man her. Ja. Esbjerg Midtby P-hus, ikke? Du er eksperten. Ja. Så er vi på vej ind til Esbjerg gågade. Bliver du så egentlig sådan kendt på gaderne? Ja. Er der sådan nogen, der siger, hey, må vi gerne tage et billede? Ja, det sker. Nå. Det sker.
Hvad siger du så? Så siger jeg, gud, jeg røg. Ej. Så siger jeg, så det må I gerne. Fedt. Og så bliver de glade, og så bliver jeg glad. Kunne det så være, at nu kunne vi lege, at det var mig, der sådan var din agent i dag, og så tog jeg 50 kroner for det? Det må du da gerne. Så deler vi. Ja, det kan vi godt sige. Så kan du få 25, og jeg kan få 25. Det lyder fandme solidt. Det er det, vi kalder 50-50. Så håber vi, der kommer sådan en hel gruppe af børn, der bare sådan... Ja. Jamen det bliver fandme dyrt. Ja. Så kan vi gå på café og spise caféburger for alle pengene. Prøv at se. Er det eventyr? Det starter allerede her, du. Nej. Det der, det er jo det store kendte træ i Esbjerg. Det er sådan, hver gang træet ved Hotel Britannia, det er altid der, man mødes, hvis det er. Fordi nogle gange, så har vi også til noget music for free. Kommer der en scene op derovre, og så sidder man hernede og hører musik. Så er det bare fedt. Ja. Og de har en hvid due med. Ja, det har jeg set. Eller er det noget, der... Det er sgu ikke engang hættemåge. Øvbøv. Det ser ikke rigtig ud til at være i gang endnu. Nej, det er som om, de er i gang med at sætte op til det. Men det var også det var egentlig sjovt, fordi der var sgu da noget helt fra kl. 10 af. Jamen var det ikke for sådan et bibliotek eller sådan noget? Det er det, jeg siger, vi skulle have været her i morgen. Ja, det er rigtigt. Ej, men ved du hvad, så får vi idéerne. Så du skal, det baggrundsmusik i den her video, det skal være sådan noget rigtig sådan noget violin medieval. Og sådan noget. Medieval. Hello there, my lordy. What are the quest? Eller hvad er det, de siger? Ja, men det er sådan et eller andet. Er det ikke sådan noget der? What are thy quest for mig? Jeg hader, altså jeg har jo aldrig set Ringens Herre, for eksempel. Jamen det har jeg, men det er mange år siden. Aldrig. Det er mange år siden, jeg har set. Jeg er faktisk, det er så mange år siden, jeg har glemt dem, så jeg er nødt til at se dem igen. Cindy, hun sagde også til mig, at skal du derned og se det der, så kan du godt se Hobbiten med mig nu. Ja. Okay så. Jeg skal nok. Men det er så strøget her. Ja, det er det, de kalder strøget, ja. Ja. Men det her, det er jo sådan cirka midten. Fordi det der, det er jo midt i. Ja. Ja, nu var skiltet der så ikke lige, så nu gik det lidt. Er det... Du har aldrig været i Esbjerg før? Altså sådan nej, her. Jeg har aldrig været her. Nej, okay. Men det her det er også en forholdsvis nyt street food. Skal vi lige kigge? Jamen, det kan vi da godt. Bare lige. Det var så dejligt derhjemme. Det er fancy. Ja, men det her det er jo sådan kun indgangen, kan man sige jo. Når du går derhen, så kommer det store område. Okay. Jamen, der er jeg jo vant til, at hjemme i Aarhus, der er det jo simpelthen i en gammel busgarage. Skal du bare se her. Så er der forskellige boder herinde. Okay. Og så er der faktisk også en udgang derovre. Så er der udendørs, hvor man kan sidde derude, og så er der også nogle gange komikere, der er deromme, og også open mic og sådan noget. Der er Aarhus altså hyggeligere. Ja, det kunne du godt forstå. Det er det. Det er måske lidt hyggeligere end sådan en garage. Det er det nemlig, og det her, det her fungerer ikke lige så godt, fordi det er i tre etager. Ja. Men så er der jo... Ja. Men jeg kan faktisk godt forstå din pointe, at det er nok hyggeligere med lidt mindre og lidt mere intimt. Fordi det her er jo ikke. Nej, altså det er mindre. Til gengæld laver de fandme god mad. Det kunne jeg forestille mig. Og så det, man har gjort, der faktisk fungerer vildt godt, ja, i Aarhus, det er, at du har ligesom dem rundt i en bue, mm-hmm, altså rundt i en cirkel. Ja. Har du været der? Jeg har ikke været den i Aarhus, faktisk. Nå, det skal du prøve. Jeg har prøvet i Fredericia, den er fandme dårlig. Ja, der har jeg ikke lige været. Nej, det kan jeg godt forstå. Men man laver det rundt i en cirkel. Og så det vil sige, inde i midten, der er der bare stillet langbord op. Ja. Så der kan du sidde og spise. Og så selvfølgelig andre steder. Men det gør jo, at når du er ligegyldigt, hvor du ligesom tager udgangspunkt i, så kan du gå nemt hen til det sted, hvor maden er. Au. Og så får du jo, så sidder man jo, så føler man, at man sådan snakker sammen jo. Mm. Omkring maden. Og ja. Det er fucking hyggeligt. Mm. Og så er det ikke så intimt dernede? Faktisk. Altså lige hernede. Nej, det virker sådan, det virker for... Der har man sådan, fordi det er helt rå. Det der var jo et renoveret lokale. Mm. Lækkert. Ventileret og sådan noget. Nå jo. Derinde, det er bogstaveligt talt bare en rå, ja, industrihal. Ja. Hvor man så har gjort det hyggeligt. Ja, klart. Så... Det var forresten derovre, jeg blev tatoveret. Ej, det skal vi lige se. En dag i Mollers liv. Jeg synes, det er meget spændende. Er det det? Ja. I går prøvede du at leve som mig. Ja. Alfa Omega tattoo. Ja, er de ikke engang hjemme? Så det kan blive til et thumbnail, så kan du måske få en billigere tatovering af dagen efter. Sådan. Ja, det er godt.
Ej, de er søde nok derinde. Det er jo min yndlingsbutik, vi har herovre. Spidersport? Ja. Det er fordi, jeg er blevet sådan en outdoor man. Nå ja. Så. Det kan da være, at du lige skal ind og svinge kortet derinde. Det kan det godt være. Ej, det kan godt være, at vi lige skal vente. Okay. Men hvis du kigger frem her. De lukker vel også snart. Lukker man ikke kl. 16 på sådan en hverdag? Ja. Nogle butikker kl. 18. Okay. Denne her kunne jeg jo godt finde på at købe. Den er sej, glow in the dark. Præcis. Men den koster 139. Hvis du køber den, så kan du trække den fra i skat. Nej, men jeg har ikke noget firma. Nå. Så hvis du køber den. Ja, det er rigtigt. Til mig. Det er broen, der er der. Nu er vi på. Det er broen, der er lige der. Ja. Og det er det nyeste storcenter i Esbjerg. Det er fedt. Hvad der er at fortælle om den, det er, at når der er jul, så hænger de sådan nogle kæmpe gaver op. Ja, og så ny er den ikke, at den ikke har været der en jul. Nej, den har lige været der. Jeg tror, den er 3 eller 4 år gammel. Så den har været der 3-4 jul? Ja. Det er fordi, nu er vi på vej ovenpå. Nå. Og hvis man så går ned i den anden ende, så er man over på den anden side af vejen. Eller vejen er det jo ikke, så det er jo. Så det er bare en fysisk bro, og ikke den maritime udgave af styrehuset på et skib. Nej. Det er en bro, der går over. Det er fordi, du gerne vil kvikke, ikke også? Jo. Puh, ja. Det er sådan, hvis... Altså, hvis det her det var sådan en romantisk date, ikke også? Så har du lige inviteret mig ind i det mest kønsløse shoppingcenter, jeg nogensinde har været i. Efterfulgt af, at vi skal sidde herude. Altså i et lyskryds. Og spise vores kage, og jeg kunne endda se vand dernede. Så... Kan du se vand dernede? Ja, var der ikke vand dernede? Ah, måske lige lidt længere ned, før der kommer vand. Må jeg ikke byde dig på et stykke kage, som gerne. Vi fik? Så må du gerne. Det er drømmekage. Ej. Kasper drømmekage. Ja, jeg skulle lige til at sige, jeg ved, om han har haft noget med det at gøre. Og det er et kæmpe stykke drømmekage. Ja, det er stort. Frontier. Det er altså billigt nok. Vi spiser. Vi siger skål. Hvad siger du til det? Ret imponeret over, hvordan de har lavet en kage, som både er svampet, men tør. Det er bake-off. Ja. Er det okay? Det er jævnt imponerende. Fordi den er jo svampet nok, men den er 5 år tør. Den vil vi lige nyde. Ja. Mm. Der er mere at se der end der. Der er ikke mere. Åh, der altså. Vi har jo Danmarks længste. Længste hvad? God gade. Nå, men jeg synes, at vi begynder at se, at det hele her handler jo om den her festival. Fantasifestival. Ja, det er rigtigt. Det står lige der. Hvorfor den peger? Den peger den vej, men det er jo ikke den vej, det er jo. Det er også den vej, jo. Det er faktisk hernede. Nå, men der var jo også inde i, man skulle gå ind i, ja. I broen. Ja. Men der er jo faktisk folk, nogen, der er klædt ud, og jeg har lov også mærke til, at vi var inde i Borgerum. Ja. At der var faktisk en med 11 ører. Nå, var der det? Ja, ja. Det så du ikke, men det var der. Nej, jeg så pornofilm. Nu ved vi, hvad vi skal have at spise. Hvad? Fordi det er Mortens aften. Jamen, er det det der i dag? Nej, det er sgu først til november. Jo. Så en anden ikke. Det er lækker. Mm. Jeg har ikke mere. Har du nogensinde været på Island? Nej. Hvordan kom du lige til at tænke på det? Jamen, det var fordi, du sagde kalve. Eller, der stod kalvesteg. Der kan du få kalvesuppe. Ja. Fuck, det smager godt. Nå. Men nøj, det giver hård mave. Okay. Så ved du det. Hvorfor gør det her? Det er fordi, der er så meget gelatine i. Det ved jeg ikke. Det kan godt være, at det er bare fordi, jeg spiser rigtig meget af det. Og det gør altså også noget for stemningen med sådan noget... Bål. Blæster og bål og...
snaber, de bruger. Ja. Det lyder meget uhyggeligt. Det tror jeg, ja. Ja. Tak. Jeg glemte helt at dreje kameraet, så... Du var helt opslugt. Jeg var helt opslugt, ja. Meget mørk øl. Kan du godt lide mørk øl? Jeg kan rigtig godt lide mørk øl. Jeg synes faktisk, at den smager fint. Den skal lige smages til. Men ja, ja, den er hammer. Men jeg er nødt til at sige, at... den er alkoholfri. Ja, den er fuldstændig alkoholfri. Var den dyr? Ja. Ja, det tænker jeg. Ja, det gjorde ondt. Det gjorde rigtig ondt. Det gjorde, ja, vil du gætte? Det var kun en gal. Det er jo lidt større end et fingerbøl. Den kostede 45 kroner. Den kostede faktisk kun 40 kroner. Nå, stykket. Ja, det er jo lidt, altså. For et lille glas. Forestil jer, hvor stor min hånd er. Ja, og hvor lille det glas er. Vi skal være stille til koncerten. Har du nogensinde spillet fantasy-spil? Ja. Nej, jo, jeg har spillet Oblivion. Det kan være, at de spiller noget der. Ja, det er helt. Hallo? Hvorfor er den gul, den der nu? Hallo? Du har trykket på noget. Du går og trykker på ting. Det er fordi, jeg ikke er pillefingerne. Du skal med garanti trykke på den der. Den er nu tændt. Ja. Hallo? Nu har vi hørt musik. Og de afsluttede med Celine Dion. Hørte. De afsluttede med Celine Dion, og så har vi fået gæster. Hvad er han? Hvis folk ikke ved, hvem Oliver er. Så er Oliver. Så er han Oliver, og han er med på min video nogle gange. Ja. Jeg har faktisk set Oliver på nogle af dine videoer nogle gange. Er det rigtigt? Men ved du hvad, fordi at han kommer og nu skal ødelægge den her dag, vi to, ja, vi skulle have sammen, ja. Oliver. Ja, det er faktisk bare dårlig stil. Bare komme og bryde ind i min, fordi, ja, det er mig, som at der var ham, der skulle være den. Ja, det var faktisk sådan en vlog om Moller, ja, i dag. Jeg har faktisk godt hørt noget om. Ja. Nå, så vil jeg faktisk sige tak for i dag. Men jeg vil først tilspørge dig. Ja. Hvad synes du om Fantasy Festivalen? Altså, det har faktisk været meget hyggeligt. Sådan alt, hvad vi har oplevet i dag, så tror jeg vil give det sådan 7 ud af 10. Men det er fordi, man ikke får the full experience. Jeg giver det samme. Det er, ja, bare nok federe at se det, når det var åbent. Ja. Og hvis man var fuld, vil jeg sige. Og hvis man var fuld. Det er bare så et pro-tip. Kom lige dagen efter næste gang. Kom, når man skal. Altså,
om lørdagen, hvor der er åbent. Ja, men god festival. Det bliver nok sendt efter det er slut. Så nå. Så jeg håber, folk havde en god festival. Ja, lige præcis. Ja. Det er fandme hyggeligt. Om der er bål her, jeg kan dufte bål. Og jeg kan også se en McDonald's, og jeg er altid ved at være sulten. Vi skal ikke på McDonald's, vi skal på Viking Donalds. Viking Donalds? Er det så et W i stedet for dem? Jeg ved det ikke. Okay. Kan du have godt? Hvor? Hey.